Vi kan høre, du proster dig over, Benedikte. Prøv at høre, jeg har ikke været så nervøs i meget lang tid. Jeg synes slet ikke, det er sjovt. Vi synes, det er ret sjovt. Ja, det her var altid, så jeg skal satme nok komme med en ordentlig straf til jer. Det, der sker, det er, at pigerne var så tabt i han-hunde-hunderetten sidste uge, så skal der udløses en straf, og vi fandt på, at altså, taberen simpelthen skulle rappe i dag. Og det er altså dig, Benedikte, nu. Ja, jeg har skrevet en lille rap. Dit rap-navn, det er... Miss B, MCB. Miss B, MCB. Jamen, take it away, her starter din rap intro. Og det med graffiti og det hele der, kan du se, hvis du kigger med på Kanal 5. Sådan der. Go, MCB! Go, go! Mit navn er Miss B, jeg er den eneste pige i det her program. Lad os så komme i gang. Jeg drengene vand, det er sandt. Kom igen, piger, og vis, hvad vi kan. Som Nick og Jay siger, vi som ingen færre med. Så skub til taget og gør her ind i air. Hunde. Nej, nu må I skåne og råbe højt i kor. Vi elsker vores mor. Wow. Ej, hvor er du sej. Du kan da næsten ikke stoppe igen fra at være nervøs til, at du er klar til at gå på en pladekontrakt. Det er jo næsten synd, at det ikke var nu, hvor Remy kom ind, fordi han kom til at gå forkert lidt. Jeg kan faktisk vores se ham hernede. Ja, det skulle han have hørt det der, fordi så var du altså på vej til at skulle udgives på pladen nu, tror jeg.